behind 86 is Hollywood Field. And there's the team you can see that come up Hollywood driving State LP. Se jo sådan en på røv af en elbil. Der er en projekt, som er i gang, og det bliver hurtigere nu end det der nu. Han er kendt for at bygge elmotorcykler, alt med el. Han er totalt elnørd. Og vi får bilerne frem. Jeg tror bare, vi slukker musikken, så vi måske også har chance for at høre elbilen. Siger jeg ikke en skid, mand.